kamera på. Jeg ramte lige klokkdækket, så min telefon den fløj af. Nej, mand. Slap af, mand. Bare styrtøjet, det holdt til. Det er fandme det vigtige. Du gjorde kraftedeme, Tom. Og kameraet kører kraftedeme endnu. Hey, du ved, det ene baghjul, det er ved at ryge af. Det ene baghjul, det er fuldstændig ved at ryge af, mand. Hvor er din trækaksel hen? Er du sindssyg, mand? Jeg ramte lige det der kloakdæksel, ikke? Så stoppede bilen, så telefonen den fløj via. Det er så vildt ud.